kommer ind til midt i svinget. Okay. Og vi siger, at svinget det starter der ved hullet, og det slutter nede ved Masses gule sko. Så inde i midten skal du knække ned, men det må være omkring her eller sådan noget. Så heroppe begynder du at knække ned, lige så accelererer du ud af svinget. Hvis du venter til først med at knække ned herovre, så venter du for meget, og så falder du for meget. Så du bruger for lang tid til at tage op i svinget. Så kan du ikke få det starten.